Godmorgen og velkommen til morgenandagt. Jeg tænker så meget på, at Gud har skabt os forskelligt, og hvor er det godt. Og det er så vigtigt, at vi bliver ved med at være forskellige og ikke at prøve at ligne hinanden. Jeg kan godt tænke, bare jeg var ligesom hende, eller bare jeg kunne det samme som han, men det er ikke det, Gud har skabt mig til. Gud har skabt mig til at være mig, og Gud har skabt dig til at være dig. Gud har skabt os forskelligt. Jeg vil læse i Korintherbrevet, 1. Korintherbrev, kapitel 12, vers 14 og lidt frem. Et menneskelæme består jo af mange forskellige dele med hver deres funktion. Hvis foden ville sige, jeg hører ikke med til læmet, for jeg kan ikke gøre det, som hånden kan, så betyder det ikke af den grund, at foden ikke hører med til læmet. Eller hvis øret ville sige, jeg hører ikke med til læmet, for jeg kan ikke gøre det, som øjet kan. Vil det så indebære, at øret ikke hører med til læmet? Tænk, hvis hele læmet var øje, hvor ville hørelsen blive af? Eller hvis hele læmet var et stort øre, hvordan skulle man så kunne lugte eller smage? Nej, Gud har netop skabt os, vores læme, med mange dele. Og han har sat hver del nøjagtigt, hvor han vil have den. Hvis alle dele var ens, var der jo slet ikke noget læme. Men nu er det sådan, at der er mange dele, og dog kun et læme. Ja, så tænker jeg, så vil jeg lige gå lidt længere ned til vers 25. For det er også noget af det, som jeg tænker, det er rigtigt. Og ja, det er det hele jo, men det er noget af det, jeg tænker rigtig meget på. At hvis en del lider, så lider alle de andre lægemsdele også. Og hvis en del bliver hædret, så glæder alle de andre dele på lægemet sig også. Ja. Og i den forbindelse tænker jeg igen, hvad er det vigtige, vi kan gøre alle sammen. Jeg har igen den her et ord til dagen, som er for mig et dejligt ord til dagen. Og i dag står der, i skabelsen sagde Gud noget interessant om os. De skal herske. Med andre ord, så gav han dig fuld autoritet til at styre dit liv. Du fungerer som hans agent på jorden, for at sikre, at hans vilje sker. Men pas på. Satan vil prøve at få dig til at lægge dine tøjler i hans hænder, eller bedrage dig til at tro, at du ikke har nogen magt, og at han har al magt. Eller også vil han prøve at opmuntre dig til at styre dit liv efter din egen fordrejede dømmekraft eller forvrængede synspunkter. Det er først, når du styrer dit liv med visdom og lever efter anvisningerne i Guds ord, at du kommer ind i en fyldestgørende afklaring omkring hans plan for dit liv. Gud regerer over alt andet, men han har alligevel givet dig autoritet på de områder, hvor du har indflydelse. Og her tænker jeg meget på, at der er nogle mennesker, som simpelthen siger, jeg duer ikke, jeg kan ikke noget. De andre er meget, meget bedre end mig. Og hvem er det, der siger det til dig? Det er i hvert fald ikke Gud, for Gud elsker dig. Og Gud har skabt dig til at være den person, som du skal være. Og der er ingen, der kan være det bedre end dig. Et par tanker mere, som jeg lægger meget vægt på. Også i et ord til dagen, men lidt længere fremme. Men det er den måde, vi kan tale til hinanden. Og hvordan vi kan være over for hinanden. For eksempel, ingen venlig handling, uanset hvor lille, går nogensinde til spilde. Det koster at være uvenlig, men det lønner sig at være venlig. Og så også på den måde, man siger tingene. Der står her et lille stykke, det er helt tilbage fra den 4. maj. Men om en mand, som... nu læser jeg det lige. En mand stod i kø for at købe en flybillet. Da han nåede skranken, sagde han, jeg vil gerne købe en billet til New York City. Ekspedienten sagde, intet problem. Hvor mange stykker bagage har du? Passageren svarede, jeg har 3.
Ekspedienten spurgte, skal jeg tjekke alle tre til New York? Manden svarede, nej, jeg vil gerne sende den første til Phoenix, den anden til Seattle og den tredje til London. Målløs kiggede ekspedienten på ham og sagde, undskyld her, men det kan vi altså ikke. Manden smilede og sagde, hvorfor ikke? Det gjorde du da i sidste uge. Så det vi kan, det er at være venlige, og her står så til sidst, hvis du virkelig ønsker at leve efter Guds ords anvisninger, så prøv i dag at være mere venlig. Der er jo mange gode ting, men lidt ind i torsdag den 6. maj står der, at tale er billig. Men uanset hvor meget du hævder at være en god person, er det eneste offentlige målestok dine handlinger. Du tror måske, at ved at være god, udretter du ikke noget særligt, men undervurder aldrig en persons magt til at udøve en enorm indflydelse ved blot at gøre det rigtige, det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Ja, men det var sådan det, jeg sådan lige har gået og tænkt på her de sidste dage, men jeg vil da ønske dig fortsat en rigtig dejlig dag. Tak for nu.